Vi er lige stået op, og nu har vi lige fået morgenmad, har vi fået. Og nu er vi på vej op til kiosken, fordi ja, vi har ikke så mange bleer, og vi mangler at handle lidt ind til, ja, mad ellers. Så lad os komme afsted. Imens så har jeg lige Pokémon åben, hvis jeg nu skulle stå på en Pokémon. Jeg har også lige nogle æg, der skal hatches. Så skal der fandme handles. Det her lækre vejr her, der så regner det. Så jeg vil bare skynde mig hjemme med frisen. Jeg skal ned ved skralde. Det sjove er lige nede ved skraldespanden. Det er der, hvor den ene pokestop er. Jeg skal nok bare snakke med om Pokémon. Med venter, der sker noget vildt. Jeg har lige siddet og redigeret vloggen fra i går, så jeg har hele det der Pokémon oppe i hovedet der. Fordi der var jeg ligesom på eventyr. Men ja, den er på vej ud, vloggen der, og så skal den op. Og så, ja, nu skal vi lige ud med skralden. Vi skal lige derover. Lige tjekke ind på Pokestoppen. Ja, der var 2 Pokeballs og en Revive. Hvad er det for en? Der står sgu lige en... Der står sgu lige en Kakuno der, mand. Der mangler 2 Weedle Candy for at udvikle min Kakuno. Weedles, de popper op over det hele, så skal jeg bare lige støde på 2. Så kan være, de kommer hjem til mig. Så lige lægger en lille lure ude. Jeg skal stoppe det Pokémon-snak nu. Finder lige ud af, at jeg lige har filmet mig selv. Sådan, det er zoomet helt ind i hovedet. Jeg skal hjem og lægge en lure nu i hvert fald. Så er vi på vej op til kiosken. For lige at få bare kommet ud og gå. Fordi nu regner det det mindste ikke. Så kan man lige nå ud og få noget luft. Og lige tjekke nogle Pokestops på vejen. Puttet. Min mor, hun er derinde, så nej, jeg lader ikke Freja være alene, som nogen af jer hele tiden spørger om. Tror jeg... Tror jeg, det spørgsmål, det får jeg hver eneste gang. Eller lige skal et eller andet. Lader du bare Freja være alene? Ja, det gør jeg da. Hun ligger der bare og hygger sig og sover. Nej, min mor, hun er der, så hun er ikke alene. Men jeg skal lige ud og lige tjekke nogle Pokestops. Lige få fat. Jeg har ikke flere Pokeballs, nemlig. Og det er Pokémon Go til jer, der ikke lige fatter, hvad fanden jeg snakker om. Men det vil jeg lige få gjort. Jeg har lidt kåren på, fordi der jeg er på vej hen nu, der er nogen, der har smidt en lure, tror jeg det hedder. Eller sådan noget, hvor man kan logge Pokémon derhen. Så jeg tror, der står en dernede lige nu. Jeg prøver at cykle forbi, hvis det er at... Fuck det, vi prøver at cykle ned. Nu er det nede, vi var nede i går ved min folkeskole, gamle folkeskole. Lad os prøve at komme derned. Nå, så mødte man lige en på sit eget team der. Han var rød. Team Rød styrer. I hvert fald lige her omkring. Så ja, man kommer til at mingle med folk på den her måde her. Hyggelig fyr. Nu skal jeg lige ned til et andet pokestop. Her er nogle pokeball. Jeg skal fem her. Jeg er nødt til at bare køre rundt og finde pokeballs, fordi jeg er helt flad, mand. Helt flad. Og så skal jeg også et æg. Jeg må helst ikke cykle for hurtigt, for så registrerer den det, som om at jeg kører bil eller et eller andet. Ah, ikke bil, men jeg bare hører noget med, hvis man cykler, og så registrerer den, hvis det er ikke kilometerne, man cykler. Jeg har nogle æg, der skal knække. Ja, jeg undskylder lidt for alt det Pokémon-snak her de sidste 2 dage. Jeg skal nok stoppe med at snakke om det, men jeg kan sgu ikke lade være. Jeg kan ikke lade være, mand. Der server, de er fucking overbelastet, mand. Så jeg var 100 på den her, det her gym, der er her, ikke? Og gym. Det kunne jeg 100% overtage. Det kunne jeg godt have overtaget. Men det lagger for meget. Jeg er så fucking ringe til det her. Nu er min fucking Pokémon er død igen, og jeg er bare sådan 100 på, jeg kan klare det.
Og jeg steg level. Åh, 15 pokeballs. Og jeg fik noget ud af det. Jeg skal ikke fucking træne i gym mere lige nu. Nu skal jeg bare... Jeg skal ud og finde nogle pokestops. Soon. Jeg ved ikke, om den er vel god nok. Men den er altså ikke særlig drengerøv, den er ikke. Og nok en af de mest fæsende, jeg kunne få. Udover Magic Carp. Magic Carp. Og jeg er da glad, når jeg får min Pokémon. Fuck, den er gal, man. Selvom man er en seriøs Pokémon-træner, så skal man også sørge for alle de huslige ting. Og så kan man nok også spise foder og ting. Åh, for helvede, man. Nu har jeg lige købt alle mulige snoller ind, så jeg kunne køre rundt og fange Pokémon. Nu begynder det fandme at regne, man. Skal vi fandme bare hjem hurtigt nu? Fuck. Lort. Okay. I skal lige være stille og roligt stemmelighed, så jeg kører stille og roligt nu. Så kører jeg forbi op. Så cykler jeg forbi. Stille og roligt. Jeg sidder og kigger ned med min Pokédex. Min iPhone, ikke? Og så holder der en bil, der holdt der, da jeg kører forbi. Og hvor der sad to mennesker inde i en kvinde og en mand. Og så tænker jeg, de sidder nok, for det var lige op ved Pokestoppene. Så tænker jeg, de sidder nok lige, og det er nok nogle Pokémon. Eller så sidder de bare og chiller. Så nu cykler jeg så den samme vej tilbage. Og sad der så ikke nogen lige med vinduet var åbent, så tænkte jeg, hvor fanden er jeg? Jeg cyklede stille og roligt forbi, så kiggede jeg bare sådan, fordi jeg kunne synes, jeg kunne se nogen bag sig. Så lå de kraftedme ned, og var i gang. Altså, de var ikke nøgne, men de var i gang med penetration næsten. Så jeg havde hånden ned i bukserne på hende. Og så cyklede jeg stille og roligt forbi der med min Pokémon. Spiller Pokémon. Og de stopper. De sidder sådan helt busstille, fordi de ikke vil se mig. Men jeg cykler det her tempo her. Prøv at kigge. Det her tempo, ikke? Og så kigger jeg sådan. Og så kigger jeg op igen. Og cykler videre. Det er nok. Hvor kæft, det var Akawi, mand. Men fuck det. Han får tiskoen. Og jeg får Pikachu. Åh. Ej, den har vi allerede, mand. Klokken er 1:30, eller 1:30. Jeg går i seng nu. Jeg har været ude og jage Pokémon'er. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej.